Jeg tror måske, det der det er en svingarm. Jeg ved det ikke helt. Derovre det er en eller anden fjeder. Det ved jeg heller ikke, hvad er. Og den her henne, som er den, vi skal kigge på i dag. Motoren. Hej og velkommen tilbage til endnu en video på kanalen. Og i dag der fortsætter vi egentlig med vores lille projekt med 150'eren, som vi fik hentet i Sverige. Den ser således ud nu. Jeg er lige ved at vaske nogle af tingene lidt i bunden og så videre. Men i dag der står den på, at vi skal have skilt motoren af. Fundet ud af, hvad der er af skader på motoren. Ja, rengjort nogle ting og ja, generelt lige få lavet en liste over, hvad vi skal bruge, hvad vi ikke skal bruge af nye ting. Og så ellers få bearbejdet de ting, vi skal. Hvis vi skal have slebet en gearkasse, så skal vi have sendt det ud til noget slipning der. Og hvis vi skal have lavet en energisil i cylinderen, hvilket jeg tror, vi skal, men det får vi lige se, når vi får den åbnet. Så skal vi have sendt den afsted. Det får jeg lavet i Holland. Så ja, den ligger der. Jeg har lige gjort lidt klar her. Jeg lige tager kickstarteren af, den sad, som de altid gør, rigtig godt fast. Så den fik lige lidt varmere lidt, og så har vi den af, før vi går i gang i dag. Så har jeg ellers bare lige lagt op her, så vi er klar til at få lagt nogle ting fra, stille og roligt. Og så har de fundet frem her til, at vi kan få tappet olien, som lige er det første, vi gør. Så følg med. Nå, så fik vi lige tappet det værste af olien her på. Så nu er vi sådan set klar til at kan begynde at skille motoren lidt af. Og jeg tror bare lige, vi starter fra en ende af, så vi tager lige og rykker fortandhjulet af allerførst, og tændingslæglet, så vi lige har til at rotere, og så tror jeg ellers bare, at vi tager toppen, og så begynder vi ellers bare at skille af fra koblingssiden af ind. Den har fået en masse god Loctite, den der, men det skal det også have, så det er sådan set fint. Det er et 13-tons tandhjul det her, så det kommer vi heller ikke til at bruge igen, men nu lægger vi det bare lidt pænt fra, så vi lige har styr på det derovre. Så kan det godt se ud som her på motorblokken, at den har svedt lidt muligvis fra det pakdåse halløj her eller hernede. Vi kommer til at skifte det hele anyways, men det er sådan noget, der er meget smart lige at holde lidt øje med, når man skiller tingene af, så man lige har en idé om, hvilke ting der skal skiftes og hvad der ikke behøver at blive skiftet. Så her der har vi ligesom en løsning til at ligge på indersiden af tandhjulet, og så ligger der en lille o-ring herinde bagved på udgangsaksen. Og så sidder der ellers bare pakdåsen der. Men det kan man få et helt kit sådan til at skifte. Så åbner vi sådan set bare lige tændingslæglet her. Lægger boltene pænt fra, så vi lige har styr på, hvad der er til hvad. Trækker tændingsdækslet af her, fordi nu har vi så en måde ligesom at rotere toppen på, så vi har lidt mere magt i det. Og så selvfølgelig, ligesom vi lige skiller tingene af, lige sørger for, at vi ikke finder et eller andet, vi synes, der ser skidt ud allerede. Så indtil videre så godt. Men til det er lidt mere spændende, så lad os da prøve at få toppen her åbnet, og så se, hvordan hans 5 timer gamle cylinder den ser ud. Og her har vi topstykket, som ser således derude. Det sidder med sådan en lille indsatser i. Således her, så sidder der en o-ring her. Den ligger så heroppe, man sidder i den rille, der er her. Så har vi en o-ring, der dækker ind af, en der dækker ud af. Så det ser forholdsvis pænt ud. Der er ikke nogen hak eller et eller andet mærkeligt deri. Der er lidt farve, men det er nok at forvente på sådan en cykel som den her. Men nu begynder vi lige så stille at kunne se lidt i cylinderen.
Vi kan lige til at starte med lige at kigge stemplet, vi har her, som ja, ser ud, som det nogle gange gør. Til gengæld, hvis vi kigger i cylinderen, af hvad vi lige sådan kan komme til at se, så ser det ikke vanvittigt pænt ud hernede i. Det er lige lidt svært at lige vurdere, hvor dybt det lige er inde i gesilen. Men det finder vi ud af lige så snart vi lige har skilt lidt mere. Men som I kan se på stemplet her, så ser det ikke vanvittigt lækkert ud. Ringene sidder ikke fast, nogen af dem, men det ser ikke pænt ud, det gør det ikke. Så det er lige lidt spændende, hvad der er sket her. Jeg tror så heller ikke, at det her det kun har kørt 5 timer, men det var lige sådan, det er. Ja, og den ser således ud. Der kunne være noget, for eksempel herover, der ser lidt træls ud. Så at se. Nu skal vi have det med på kamera dernede, der ser lidt dybere ud. Så det må vi lige se, når vi lige kommer lidt længere i det. Jeg kan så se, måden pakningen umiddelbart er samlet på her, ser ikke originalt ud. Så jeg tror godt nok, de har haft det skilt af i hvert fald. Så er spørgsmålet, om de har haft det skiftet, eller om de bare har konstateret, at det så dårligt ud. Men den vender vi lige tilbage til, når den tid den er. Så vi endte simpelthen lige med, finder vi lidt lys her. Vi endte simpelthen med, fordi at udgangshullet til krydspinden her, den simpelthen var så smadret. Jeg tror simpelthen, det var så varmt derinde, at den er bukket lidt sammen rundt i kanten. Så vi endte med lige at tage dremlen, og så lige dremle det pænt, sådan så vi ikke skulle slå så hårdt på det, at plejlstangen den kom helt ud af kurs. Så der er i hvert fald ikke nogen tvivl om, at det stempel her, det skal nok ikke meget andet end bare ud i affaldssækken, tror jeg ikke. Så, men når vi nu lige har det af, jeg tror nu, at når vi har den skilt af motoren, så tror jeg, at vi skifter plejlstangen heri. Men der er en lille smule sideplay heri, så det skal der være, så det er fint nok. Men der er ikke noget op- og nedspil heri. Så det er ikke fordi den er ringe, som den er. Jeg vurderer lige, det ser ud til at være den originale, der sidder heri, så den har jo kørt omkring 100 timer. Og når tingene har været lidt varme, og der højst sandsynligt har været lidt metalspunder og sådan noget nede i blokken, så tror jeg ikke, jeg vil tage chancen og lade den forblive, selvom den måske er pæn. Umiddelbart ikke fejler noget, som den er nu. Så jeg tænker, at vi får smækket en ny plejlstang i den, når vi lige har skiltet ad. Bare for at være på den sikre side, og det samme med hovedlejer og den slags. Det kan godt være, det ikke siger noget, men hvis der har været metalspunder eller andet dernede i, så er chancen for, at det kommer ret hurtigt der. Så det tænker jeg ikke, vi vil tage chancen med. Bum. Så fik vi lige membranen ud, og studsen her. Studsen, de kan godt, nu er den her ikke så gammel, men de kan godt mørne helt rundt i kanten, sådan så at der bliver gennemgang deri. Det er ikke tilfældet på den her. Så den er, som den skal være, så det er rigtig fint. Så har vi membranpladeren her, og det man typisk siger, det er, at altså man vil kigge ind igennem om den, så kan man kigge op mod lyset sådan her, og sådan ligesom vurdere om de gaber, for de skal helst holde tæt. Og det man ofte ser på dem, det er, at de begynder at slide herude i hjørnerne. Så herude for eksempel, herover på indvendig side, der, og der.
De her plader, de ser ret pæne ud, og når man sådan kigger ned igennem den, ser det også ret fornuftigt ud. Det er nok svært at få med på kamera, men det er ikke fordi de åbner. Hvad for noget? Det er det her. Og der havde vi en aftrækker, der passer på her. Så den skal bare lige køres godt i bunden. Når man skal trække de her svinghjul af, det sådan set uanset hvad det er, om den knaller eller hvad det er, finde det rigtige værktøj der til, så man ikke får beskadiget et eller andet. Så det er set rigtig mange gange, at man har nogle problemer på en cykel, og så kan man gå og lede efter det i rigtig lang tid, og så er det fordi, at man har været i gang med nogle ligekaldt skruetrækker eller et eller andet den stil. Bare brække det hele fra hinanden. Så et rigtig godt råd. Find det rigtige værktøj. Nu har vi motoren åben her, hvor vi har vores kickstarter-aksel heroppe. Jeg er lidt usikker på den her model, om vi kan få sådan en kit, der bare blænder den af, fordi så vil jeg egentlig bare, i og med at vi har elstarten her på, så vil jeg egentlig bare have fjernet kickstarten her på, tror jeg. Men kickstarten til at sidde heroppe, så har vi hele vores koblingsmekanisme til at sidde her. Med noget trykplade og nogle ting og sager, det går vi lige igennem, når vi tager det af, og så har vi ligesom vores main gear her på krumtopsakslen. Som vi også bare lige skal pille af. Så har vi vores skiftemekanisme hernede i bunden, som vi også kommer ind til, når vi lige har taget koblingen af. Så lad os starte her. Bum. Så har vi koblingsskålen, som vi jo allerede har kigget pænt igennem, om den er fin, så den kan vi godt lægge til side. Det skal bare rengøres og samles igen, når det er. Så har vi vores kickstarter-mekanisme her, og der kan godt finde på at lægge en skive bag kickstarteren. Det gør det ikke på den her, kan jeg se. Men igen, det er også lige vigtigt lige at være opmærksom på. Og igen, hvis vi kan undgå at skal have det der i igen, så vil vi nok gerne det. Det her lille tandhjul der, som forbinder koblingsaksen, den sekundære aksel i gearkassen med kickstarteren. Bum. Så har vi vores skifter her, som bare er til at trække ud der, med en lille skive på bagsiden, husk den. Så har vi stjernen her, den kan godt så for nogle gange at være ringe, så det er også vigtigt lige at være opmærksom på den. Det kan som regel ses i de her rundinger her, eller på toppen her, at de simpelthen er helt udkvæst. Det er ikke tilfældet på den her, det ser ret pænt ud, så det er heller ikke noget, vi skal være yderligere opmærksom på. Bum. Hovedgearet der, og så har vi lige den lille not her, den prøver vi også lige at fjerne, ligesom vi gjorde på den anden side. Nå, så fik vi lige noten ud i den anden side, og så er der egentlig bare en hel masse bolde her i den her side, som lige skal pilles ud, og så er vi klar til at trække blokkene stille og roligt fra hinanden. Bum. Og rullelaget, som jeg lige snakker om her, som I kan se, som går fra hinanden, så det var nok meget fint, vi fik åbnet hernede. Jeg tænker, at det her leje har højst sandsynligt været det leje, som man har kunne høre, der har snakket, da vi havde maskinen tændt. Når man så lige piller blokhalvdelen op her, så er det altså vigtigt lige at være opmærksom på. Nu har vi for eksempel den O-ring, som lagde på den aksel her. Men yder det, så er det vigtigt lige at være opmærksom på, om oliefilmen ligesom kan have holdt en skive i det her tilfælde. Den skive, den hører til, nu ligger den på det leje, så det giver mening, men den ligger på den her gearaksel.
Det er altså vigtigt lige at være opmærksom på, at den skive den er meget vigtig, den er der, ellers så skifter den ikke gear, som den skal. Nu er gearkassen ude. Igen meget vigtigt lige at holde øje med, om der ligger nogle skiver på undersiden, som det gør på den her aksel. Så gearkassen den kører sådan set sådan der i motoren. Selvfølgelig udover visuelt knækkede tænder eller whatever, det skulle vi jo så gerne have fundet i olien, da vi tappede den af, kan man sige. Så er det vigtigt at holde øje med de her indgrebstænder, som er de tænder, vi har til at sidde her. De kan ligesom godt blive meget runde her i toppen, for eksempel der, og lige så vel herover, og så på de modsatte hernede. Så jeg kigger lige det her igennem, og så giver jeg selvfølgelig en opdatering på, hvor vi står med det hele efterfølgende. Nå, jeg har lige været ved at hurtigt rengøre nogle af sagerne nu. Så fra nu af, så skal vi have bestilt nogle reservedele til, og have pillet nogle lejre ud af nogle af blokkene, og have det klargjort til, at vi kan få det Cerakotet på et eller andet tidspunkt. Men jeg skal lige have bestilt noget mere Cerakote hjem, tror jeg. Så det går der nok lige lidt tid med. Men nu har vi i hvert fald fået det skilt af, for nu er hvad vi skal bruge. Forskellige reservedeler og ting og sager, så nu tror jeg ligesom min plan herfra, det er at få styr på alle de reservedele, der skal bruges til at samle motoren igen. Og til at få den klargjort til samling med maling og så videre. Og så tænker jeg næste uge, vi måske lige får skilt noget affjedring af. Jeg har lige et par andre gafler, jeg lige skal have tjekket lidt op på, og så skal vi ellers have det skilt af, tror jeg. Så vi måske kan få det klargjort, eller få fundet de ting, der ligesom skal til, for at vi får det til at spille, som vi gerne vil have det. Så jeg tror næste uge, der kigger vi lidt affjedring, men indtil da.